Der er en by, som er speciel. Den er nogen særlig ting for den selv. Det er Grindsted. Min kæreste Thomas og jeg, vi elsker bare hvert år at tage sydpå. Nå, til Spanien? Nej. Italien? Nej. Grækland? Nej, sgu da. Vi tager da til Sønderborg. Vi mangler stadig vægt. Næste? Ja, det er mig, hvis du synes nok. Du virker lettet, ikke? Igen. Det er fjerde gang. Alene i dag.